Jeg skal demonstrere Echo Minitech Plus for jer, som er en høreforstærker, som ser sådan her ud. Den bliver leveret i et cover. Der er mulighed for at tilslutte 2 forskellige mikrofoner til. Den ene er en lille mikrofon, som du sætter direkte i apparatet, hvor du kan tale direkte ned i. Den anden er en mikrofon med ledning, hvor du har, som du kan sætte i dit tøj. Der er også den mulighed, at man sætter mikrofonen foran fjernsynets højttaler og bruger den til at forstærke lyden fra fjernsynet direkte ind i et headset eller en teleslynge. Du har 2 muligheder: at sætte et headset til apparatet, som du sætter direkte op i ørerne, eller du tilslutter en halsslynge, som du lægger rundt om halsen og sætter dit høreapparater over til teleslyngen, hvor du bruger høreapparatet eller får lyden direkte fra høreforstærkeren direkte ind i høreapparatet. Du har mulighed for at tænde og slukke på apparatet her og skrue op og ned for lyden her. Der er en toneregulering på siden til at justere. Der er en batteriindikator, som fortæller, hvordan strømmens stand er. På bagsiden, når du åbner dækslet, ligger der 2 AA-batterier, som er nem at skifte. Jeg sætter lige låget på. Det er dimensionen af Echo Minitech